Vi står her foran Kerteminde Byarkiv i Kerteminde. Og et arkiv, det er lidt ligesom Google, hvor man kan finde næsten alt. Men herinde på arkivet, der kan du finde alt det, som du ikke kan finde på nettet. På vores læsesal kan du fordybe dig i vores store samling af bøger. Og du kan også få lov at læse Kerteminde Avis fra de sidste 150 år. I gamle dage sendte man ikke beskeder på mobilen, men derimod breve og postkort. Og her på arkivet har vi også en stor samling af postkort fra hele Kerteminde. I vores arkivskab kan du finde oplysninger om næsten alle ejendomme i Kerteminde. Øverst oppe har vi arkivloftet, og her opbevarer vi oplysninger om personer og erhverv og foreninger i hele Kerteminde og omegn. Selvom du måske tænker, at arkivkasserne ser kedelige ud, så gemmer de faktisk på alle fortidens spændende historier. På arkivet har vi en stor samling af billeder af blandt andet personer, erhverv og gamle bygninger i byen, og vi vil rigtig gerne hjælpe dig med at finde dem. Vi har også en lang række af film, der viser livet i Kerteminde i gamle dage. Sidst men ikke mindst, så har vi altså et hemmeligt rum, der gemmer på en helt unik kortsamling med kort, der er op imod 500 år gamle. Kom til skoletjenesteforløb her hos os på arkivet, hvor vi løser nogle opgaver, og bagefter går en spændende byvandring, hvor I kan få lov at opleve lokalhistorien på egen krop. Vi vil gerne fortælle jer om spændende ting som fiskerihistorie og de store købmandsgårde og meget andet. Hvis du synes lokalhistorie er spændende, så har vi faktisk 10 lokalarkiver i Kerteminde Kommune, som du også kan få lov at bruge. I kan booke et forløb på vores mailadresse arkivsnabelag-ostfynsmuseer.dk, og husk, det er gratis for alle skoleklasser i Nyborg og Kerteminde Kommune. Vi glæder os til at se jer.